Jeg tænkte, det kunne være meget sjovt. Hej alle sammen, og velkommen. I dag skal vi lave et lille hyggestund med Fiona og Mia, som omhandler vores liv og apps, anbefalinger og ting. Vi kommer egentlig bare sådan lidt til at snakke og sådan. Altså rigtig vil vi have lavet sådan en anden, et tag eller sådan noget. Men så kunne vi ikke lige komme på noget, og så vil vi bare se at snakke. Og så vil vi snakke om sådan vores liv, men det vil være lidt det var sådan lidt, som om der ikke var så meget indhold. Og tænkte vi, så kunne vi også måske sådan anbefale apps-agtigt. Lige nu ser vi og drikker varm kakao, sådan noget. Det er sådan noget, der bare skal bruge vand. Det er noget varm kakaopulver fra Nestle. Det er faktisk super nemt og rigtig godt. Det er, du tager bare den her lille pose, du får det i sådan en stor kasse. Og så tager du bare sådan, så er der sådan et par poser af dem der. Og så tager du sådan en pose og hælder i et glas, og så hælder du varmt vand over. Jeg kan godt anbefale også at putte lidt mælk over. Ja, mælk i, fordi det gør den sådan lidt koldere. Og det får lidt sådan mere smag af det, end bare sådan, at det smager vand. Så ja, det er det, vi ser, at drikker lige. Så sidder vi også og spiser en masse kiks. Altså, vi ser ikke sådan hver dag, vel? Vi tænkte bare lige sådan, hvis vi skulle lave sådan en video, så kunne det være godt. Ja, sådan. Jeg hedder Mia, jeg er 12 år og bor i Ans. Jeg hedder Fiona, jeg er 12 år og bor i Ans. Ej, vi går begge to på Ans skole, Ja. som ligger i Midtjylland. I På jorden. I Europa. Ja. Og så går vi i 6. B. Og ja. Og vi kan lige så godt sige, vi lærte hinanden, eller vi mødte hinanden første gang i børnehaven. Ja, vi gik i samme børnehave. Skovbørnehaven. Det var sådan en Længe børnehave. leve skovbørnehave. Den er lukket, hun gik konkurs. Det var sådan, det var sådan en bygning, og så var man der. Og så sådan hen på sådan formiddagen, så tog vi ud i en skov. Meget smuk skov. Ja, rigtig dejligt. Og så tog man sådan hjem lidt om eftermiddagen, og så var man der, eller sådan om ved middagstid, og så var vi hjemme i det der bygning, SFO-ting. Indtil man blev hentet. Ja, indtil man blev hentet. Så det var rigtig fint det der med hele tiden at være udenfor og sådan. Hvornår vi sådan blev venner-agtige måske, eller sådan noget. Altså, vi var venner og sådan lidt i børnehaven. Ja, altså det var ikke sådan, vi legede sammen. Det var bare sådan, bare sådan, vi kendte hinanden. Kendte hinanden. Vi vidste, hvem hinanden var. Så da vi kom i fritten, så var vi sådan lidt adskilt igen, fordi der var jo så mange andre også. Sådan i skolen. Ja. Ja, vi kan gå i samme klub eller i klasse og sådan, det vi altid gjort. Men så i 0. der var vi sådan, ligesom i sådan et adskilt. Vi var ikke så meget sammen, men vi vidste, hvem hinanden var, og sådan snakkede lidt, tror jeg. Og så sker der noget i første til en lejretur. Jeg tror sådan, så du... Frida. Jamen, jeg tror, det var fordi, at så skulle I to have sovet sammen, og så lavede hun sig hen til Freja, og så var du lidt sådan, hvorfor? Jamen, det kan jo ikke kun være derfor, man ikke var bedste venner mere. Nej, men det var derfor, du ikke var sammen med hende den dag. Derfor var du sammen med os og blev gode venner med os. Ja. Sådan tror jeg, det startede. Sammen på den lejretur, og så var vi sådan lidt mere sammen der i første, men hun var stadigvæk sammen med hende der Frida sådan bagefter. Og så... og så efterfølgende, så kom vi i 3. og så var vi sådan blevet rigtig gode venner, og så skete der sådan noget drama imellem os. Sådan, ja. Det var ikke sådan, der var ikke sådan en ting, der skete, vi var bare ikke så meget sammen med. Sådan. Nej, men jeg tror, det var fordi, det der skete med, at så var I 3 sammen, og så synes jeg sådan, at Mathilde holdt mig udenfor. Sådan. Det er det, jeg tror. Jamen, det var ikke sådan en eneste grund, sådan et eller andet, der var sket. Men det var sådan, over noget tid, så skete der et eller andet. Sådan. Og så kom vi i 4. Ja. Nej, 3. blev det i hvert fald opnået. 3. klasse. Ja, tror jeg. 3. klasse, så begyndte vi sådan at snakke sådan lidt mere sammen. Men så var det slutningen af 3. Ja, fordi der var jo sådan blevet ordnet, og det havde faktisk taget et år. Det synes jeg, det er vildt at tænke på.
I 4. så begyndte vi sådan at snakke lidt mere sammen. Men så i 5. så begyndte vi sådan at være meget sammen. Og så har vi bare været gode venner siden 4. 5. klasse. Ja. Ja. Og nu til app-anbefalinger. Det her, det er til Apple-ting. Det er fordi, Mia, hun har en iPad, og jeg har en iPhone. Og vi kan nogenlunde få det samme. Nogle ting, for eksempel en af de ting, vi siger, kan du ikke helt få. Ja, du kan godt få det, men det virker ikke. Min mobil, den kan ikke trække det, tror jeg ikke. Den første, det er One Sack Boy. Det er et spil, hvor at du er den her figur fra et spil til PlayStation og computer og sådan noget, der hedder Little Big Planet. Og så gælder det egentlig om at løbe sådan nogle forskellige udfordringer, man sådan skal komme forbi, og så gælder det egentlig bare om at samle nogle penge og købe nogle kostymer og sådan noget. Ja. Og så her, så når man starter og sådan noget, så lygt. Og så går det egentlig bare ud på sådan lige at hoppe og løbe, og ja. Det er bare super sjovt. Yeah. Min første er Stick Hero. Stick Hero, hvor man er sådan en lille mand. Og så er der sådan 2 blokke, hvor man sådan skal sådan med øjemål, hvor sådan, så lave sådan en lang stop imellem. Det er svært at forklare, men det er sjovt. Det er sådan et kagespil. Ja. Det er om at slå sin egen rekord og sådan. Så har jeg også et spil, der hedder One Way Life. Hvor det går ud på, at du er hende her damen, der styrer et modelfirma ting. Ja. Og så gælder det om at tage nogle fotoshoots og klæde nogle modeller, sådan du kan selv bestemme deres looks eller deres tøj og sådan noget. Og så gælder det om at tjene nogle penge og lave forskellige kontrakter med forskellige supermodeller og forskellige tøjdesigner og sådan noget. Ja. Mit næste spil er Mumio. Det er, hvor man er sådan en person, eller en ting. Lidt en dukke, kan man godt sige. Hvor det er sådan lidt et socialt medie. Ja, sådan lidt for børn, hvor man ikke må skrive bandeord, sådan, så kan man blive anmeldt og sådan. Det er rigtig, rigtig børnevenligt og meget sjovt, meget hyggeligt at se på. Og så er der Instagram, som de fleste nok kender, hvor du laver en bruger, hvor du, ja, og så er det egentlig din bruger, og så lægger du en masse billeder ud af, hvad du laver, og så kan du skrive kommentarer på andres billeder og sådan noget. Og like dem. Og like dem, og følge andre også, og dine venner, og sådan man kan se, hvad hinanden laver og sådan noget. Det er meget sådan hyggeligt og tidsfordriv på en måde. Meget, meget populært. Ja. Så mit næste spil, for jeg har et spil mere, fordi du starter sådan med mig, tror jeg. Ja. Det er Catches, hvor man simpelthen er sådan en lille, man kan så godt sige, at man selv er en monster. Mm-hmm. Man er sådan en lille monster, som så skal have en butik. Og så fordi, at i den butik, de laver drikke og sådan noget slik og sådan noget, så skal man så fange nogle monstre for at kunne lave det, og så skal man så fange de monstre og sådan. Det er faktisk meget sjovt. Meget kedespil også, men sjovt. Så er der dagens app, som er en app, du kan installere, og så hver dag i 24 timer er der et spil, som er blevet sat fra et eller andet penge, til, så det bliver gratis. Hvor det måske er noget, der normalt koster penge, og så er det gratis for en dag med dagens app. For eksempel, så i går var det en app, som hed Stagify, hvor man sådan kunne tage billeder af sig selv, og så få et mustache på. Og det koster normalt 7 kroner, men så fordi det med den der dagens app, så kunne du en dag få det gratis. Det er super smart, meget enkelt. Du går egentlig bare sådan nogenlunde ind hver dag, og sådan, det er ikke hver dag, der lige er noget spændende, men der er sådan noget for enhver smag på en måde. Og sådan. Ja.
Godt. Og så min næste er Snapchat. Hvem kender det ikke, vil jeg næsten sige. Snapchat er mega genial. Så sådan, hvor man sådan, så tager man et billede, så efter 10 sekunder, så er det der ikke mere. Så man sådan skrive, hygger med Fiona. Og så tager jeg sådan 10 sekunder med sådan noget, for eksempel det her. Og så, så eliminerer den sig. Kan man godt sige det? Det er egentlig bare sådan, hvor du tager nogle billeder, og så kan du sende det til dine venner. Og så får det bare væk. Ja, uden at det koster penge og sådan noget. Det er også gratis. Det er også meget enkelt. Alle de apps, vi siger, er Gratis. Tak. Og så er der Pinterest, som er en app, du kan købe, eller det er også gratis, en app, du kan installere. Og så laver du en bruger, og så er der en masse billeder. Det er helt vildt mange, man kan selv lægge billeder ud og sådan noget. Og så er der en masse sådan DIY, sådan noget gør det selv ting og sådan noget. Det er super, super fedt, sådan, hvis man nu lige mangler en idé til, hvad man kan lave derhjemme og sådan noget. Så kan du bare skrive et eller andet, søge på et eller andet måske. Der er også en masse modebilleder og sådan noget. Det er super, super enkelt. Så kan du finde nogle billeder, og dem kan du så pinde, så du kan finde dem igen. Og sådan. Og så kan du egentlig bare se alle mulige, helt vildt mange billeder. Hvor der er rigtig mange billeder, sådan, hvor det er trin for trin, hvordan du for eksempel laver en ring eller sådan et eller andet. Hej, og velkommen til afslutningen. Det kunne iPad virkelig klare. Så bare like og subscribe og kommenter, hvis I har noget, vi skal lave, eller Og følg os på Instagram. Fiona.Georgi. Mia Ene 1402. Farvel! Håber I kunne lide denne video. Hej! Som om vi skal skide. Hej! Okay, 3.